Nå, hvad fik du i afgangsgave, eller gave i dag? Jeg fik en, den der, hvad skal man kalde det? En forkylling. Nå, sådan en. Ej, hvor sejt. Er det sådan et lille kæledyr? Nej, det er den død. Det er en død forkylling. Nå, jeg fik de der 2 hunde der. Kenzo og Balto. Nå. Men du må altså gerne hjælpe mig med at passe dem. Ham her går, jeg kan næsten ikke styre ham. Skal jeg tage dem? Nej, det går nok. Fordi jeg ved, hvor meget du, elsker dyr og også hunde. Også fordi du har fået ændret din stil. Er det ikke der, vi skal? Ja. Han vil bare gerne være forrest. Ja. Og så skal han lige tjekke om Balle er med. Vil du tage ham? Ja. Stop lige der. Du kender vejen. Du skal bare gå lige ud hen til teglværk. Hvad? Kenzo river i Balto. Nå. Jeg skulle faktisk gå og læne mig helt tilbage, hvis vi skal gå med den. De sagde, at det skulle give op til 40 ml regn i dag. Og det var det sige hvor. Ja, der er virkelig, virkelig meget regn. Jeg tror, det kommer lige ud. Åh, det er der, vi holder. Alle, gå så. Jeg glæder mig til, at vi bare kan slippe den fri. Hvad? Jeg glæder mig til, at vi bare kan slippe den. Ja. Så kan vi hen ved de der togskinner. Så må vi håbe toget, det kommer igen. Ja, det var fandme sjovt. Det var med din onkels hund jo. Ja. Det kan være, at Kenzo gør det. Måske Balle, men han er jo lidt gammel. Han er sgu da ikke lidt gammel, han er sgu da meget gammel. Vi skal have en. Det er bare til snoren af dem. Mhm. Så skal han få... Ej, han skider. Han laver bummelum. Skal jeg give ham en godbid? Mhm. Skal jeg så også have Balle?
tager lige den her af, fordi så behøver jeg ikke hive snoren op hver gang. Han er væk. Kom, må jeg godt give ham den? Ja. Dæk, dæk. Sit, sit. Dæk. Dæk. Kan du sætte dig ned? Dæk, dæk. Dæk, Kinto. Okay, han vil nok ikke. Det er fordi, det er så vådt. Jeg tog den hurtige vej. Og lad os se, der var en eller anden dumpap, der kørte ind i mig. Så jeg blev helt våd. Han ramte mig faktisk. Balle. Og mine sko og alt er vådt. Prøv lige at se. Det er godt sgu da ikke noget. Når han kørte ind i mig. Er det bare fordi, det er lidt tøj fra Mega lidt eller andet? Nej, det var noget tøj, mor købte. Jeg kan ikke åbne den. Fløjten er her. Ja, jeg skal åbne den her. Balle. Nej, Kimse. Kette. Balle. Kimse går med balletur. Åh, nej. Normalt. Så den der i. Så gå da. Kom. Så gå. Gå sammen. Samarbejde. Kom så. Samarbejde. Vi vil se samarbejde. Kom så. Samarbejde. Samarbejde. Vi skal samarbejde. Kan de ikke finde ud af at samarbejde, eller hvad? Endelig. Indenfor. Nej, de må ikke komme ind. Jeg havde heller ikke tænkt mig at lukke dem ind. Står på kamera. Nej, det står der. Balle, du skal ikke bare, og jeg skal fandme komme mere på. Men er det ikke bare... Og det var endda Søren, der kørte ind i mig. Og slager. Ja. Jeg skal sige det til rektor. Han ramte mig med sin cykel, og så faldt jeg ned på knæerne. Gå væk. Du skal igen. Skal de bare blive herude? Kom. Vent lige. Hvad med mine sko og jakke? Skal bare lade det ligge her? Du skal tørre. Jeg lader det bare ligge. Nej. Jeg skal lige hurtigt. Gå ud. Jeg skal lige hurtigt også ud. Jeg skal lige have min... Der kan det være. Gå lige ud. Nej, Balle. Balle. Nej, Balto. Gå ud. Gå ud. Hun må ikke gå herinde. De må komme ud på terrassen. Gå ud. Gå ud, Balto. Gå ud. Fat det dog. Giv mig trip nogle gange. Hej. Det regnede. Ja, det skidt det bare. Nej, vi er mega våde. Og mine fødder og mit hår. Vi har bare ikke bare. Skal vi gå op og få nogle nye sokker på? Ja, jeg har noget i min taske. Kom, sis. Au. Au. Skal vi sætte os ind på mit værelse? Skal vi ikke noget bage? Nå, jo, men bare lige når vi skal nyt tøj. Hvad? Hvad sagde Barnepigens kæreste? Jeg skal vente her bage. Hvorfor? Jeg ved det ikke. Han er altid lidt mærkelig. Barnepigens kæreste.